Det her det er J.K. Rowling, og det er hende, der har skrevet Harry Potter 1. Og en masse andre bøger. Jeg har set Dursley-familien, og det er dem, Harry Potter er hjemme ved i ferien og sådan noget. Og så når han endelig er hjemme ved dem, så sover han kun i et pulterum. Her ser I perron 9¾. Det er den, skal du løbe igennem for at komme hen til Hogwarts Expressen. Her der er de på vej til Hogwarts sammen med Hagrid. Der er sådan en hemmelig indgang nede under slottet, som de kommer ind i. Det her det er sådan en valgceremoni, hvor man bliver valgt til kollegium. Det kollegium, man bliver valgt til, det er der, hvor du skal bo resten af din tid på Hogwarts. Og de fire kollegiumer hedder Hufflepuff, Ravenclaw, Slytherin og Gryffindor. Her er der kommet sådan en trold ind på Hogwarts, og det sker aldrig. Og de er sådan rimelig dumme, de der trolde der, så der må være en, der har lukket dem ind. Amen. Harry Potter blev valgt til Sirius Quidditch, og han er den yngste nogensinde, der har blevet valgt til det før. Harry Potter og hans venner har fundet ud af, at der er noget, der bliver kaldt de vise sten, som er nede af den faldelem der. Og komme igennem hunden med de tre hoveder er bare en af de svære opgaver. Det her det er Harry Potter og hans venner, og det her det er den sidste af de svære opgaver, de skal igennem for at komme ind til de vise sten. Og Ron han bliver såret i den der, og Harry bliver nødt til at hjælpe ham. Og så bliver Harry Potter nødt til at gå selv hen og finde de vise sten. Han kommer ned til de vise sten, og der kommer lige pludselig en fyr frem. Jeg må sgu selv læse, hvad der sker. Boom. Jeg giver bogen 5 stjerner, fordi den var rigtig spændende og sjov.